lad os lige gå op og lave en intro. Om på Maze Bank. Jeg tænker bare til dig, okay? Yes, det gør du bare. du laver den. Du laver introen. Lav introen. Skal jeg bare gøre det nu, eller hvad? Ja, bare gør den nu. Hej så sammen, og velkommen tilbage til en ny video her på Sito-kanalen. Jeg tror ikke, jeg optog. Kan du ikke lige tage den igen? Jeg tror ikke, jeg optog. Jeg optager nu. Hej sammen, og velkommen tilbage til en ny video på Sito-kanalen. Jeg driller. Jeg optog før. Undskyld, jeg mente ikke. Nej, lad være. Bro, lad nu være med det der, seriøst. Du døde. Ja, jeg kan bare genopleve mig selv, jo. Ja, vi skal simpelthen admin troll, ikke? Jo, fordi at jeg har jo skaffet Spectral admin. På Sjælland RP. Jeg har en her, vi kan trolle. Jeg tænker mig herop. Ja, marker. Hvad fanden? Ja, hvad skal du se modder? Hvad? Du ser modder? Er der nogen, der modder? Nej, det er dig, der modder. Er det mig, der modder? Ja. Jeg er lige kommet ind på serveren. Der er en, der modder, der sidder bandet alle. Og vi går bare ud fra, at det er person, der er lige at join nu. Hvad? Jeg kan ikke bare gå ned i spawn, ikke også? Bare lad som om, at vi modder, fordi vi kan se deres ID. Men jeg spawn her, men jeg kan ikke... Der er spawn. Lad os se, hvorfor bliver det skudt her? Er du okay? Det var bare en fucking NPC, der plaffede mig. Er du sikker på, at du ikke starter med at skyde? Ja, jeg har sgu ikke nogen pistol. Men, eller det her chipchat. Hvad, jeg tror, jeg har mødt dig for... Hvad, jeg tror, jeg har på Discord. Hvad hedder du på Discord? Ja, jeg tror, jeg har dig som ven. Jeg hedder Corsair Chip. Jeg har dig som ven. Er det dig, der er Ali? Ja, det er mig. Han kan lige tippe op, når det er. Ali? Ja, det er lige det der. Bare lige, vent lige. Er det bro, det er mig, der er Ali. Mate? Mate, hvad har du for en AK? Mate? Mate? Ja. Hvad ved du? Hvad har du for en AK? Ja, det får bare band. Vi ses. En anden starter lige at til mig, sådan, er det ikke dig, der kender Bamko? Hvad så Arker HK? Den går der Arker HK? Hvordan går der Arker HK? Går godt. Hej, bror. Det er langt til siden. Jeg spurgte endelig nu hurtigt. Vent lige. Ja, mega langt til siden Arker. Jo, hallo? Er det Arker, det der? Ja, det er Arker. Ja, fandme. What the flip? Det er fucking langt til siden, jeg har smidt med dig, bro. Ja. Hvordan går det, bro? Går godt. Hvad, Så bare have æder nis. Kom nu lidt. Ej, gutter. Det var for lang tid siden. Ja. Kan I godt lige unbande en? Hvad er i det? Nej, så for. Det var fordi, der var en admin, der ikke gad have slået mere. Så fik han bare band. Okay, hvad sagde du i det, var? 543. Ja, han er for nu. Når han kommer ind igen, kan du ikke lige snakke med ham? For jeg vil ikke se, hvad han er. Han spawner lige derovre her, kom. Er du sikker på, at modder han? Nej. Er du sikker? Arker? Arker, nu er det ikke noget, du lyver over for os, vel? Nej. Du plejer altid at lyve over for mig, da vi spiller. Nej, jeg gør ikke. Hvad så Lucky? Drenge, vi er stadig ikke rigtig staff. Hvordan ved du det? Hvordan ved du det, var? Tak. Har du også nogle skud hjemme på? Jeg fik dem her, du får dem i min bagefter. Okay. Tak. Ja, hvad så? God. Hvordan du? Tak. Nå, vi ses, drengene. Ja, det gør vi. Ja, vi ses. Tror du, ham er beskudt? Hvad? Jeg tror bare, han er galt. Okay. Jeg har bedt dig om at få fikset dit skin, du. Nej, hvad? Nej, undskyld. Hvad er i det? 738. 738. Ja. Du må tage mig med en dag. Okay, hvordan kan det være min skyld, hvis jeg bliver skudt? Du skød det. Du ikke skød det. Der var en, der skød mig på... Det var en af... Bandertøm. Ja. Hvorfor har jeg fået så mange admin-advarsler herhenne? Bare sig det. Sig hvad? Bare sig Theodor. Er der står snyd? Hvad er Theodor? Eller? Theodor, er det dig, der sidder snyd, eller hvad? Hvad? Er det dig? Nej. Nå, vi har fået rigtig mange advarsler fra dig. Jeg fryser ham lige. Jo, du bliver lige for så hurtigt her. Du kan ikke lige gå nogen steder. Nå, undskyld, så tilbage. Nå, hvorfor? Hvad har jeg gjort? Altså, vi har fået rigtig mange advarsler fra dig. Hvem har givet mig advarsler? Nej, altså sådan blitz. Blitz? Ja, omkring en person her, som er ID 793 med dig. Ja, der er kommet DDoS-attack fra din IP-adresse. Ja, bogstaveligt talt. Lige kommet ind. Ja, og det er også derfor, du er lidt mere mistænkt. Det kan godt være, at du sender for mange packets gennem dit internet eller noget. Vi vil lige råde dig til at genstarte i hvert fald, okay? Men hvad er der sket? Har du ikke lige hørt, hvad jeg har sagt, eller hvad? Jamen, jeg forstår det ikke lige helt. Okay, så du bare enten ændre dit tøj, eller internet, eller andet. Gør bare, at du får til internet. Så vi vil lige råde til at genstarte. Så hvis du får måske en udløbelse til det bliver 4 timer, hvis du skal genstarte. Men du vil lige råde genstarte, okay? Jeg kører lige op først. Yes, du er blevet op til... Bare lige genstart hurtigt, okay? Selvfølgelig. Bander du en? Nej, jeg bandede ham ikke. Det skal I snakke med, han har... Ja, hvad er der? Hej. Ja, goddag. Du vil godt spørge, om vi kunne blive betjente, mig og min kammerat her.
Så skal vi simpelthen have en mundtlig ansøgning, hvis det er. Men vi kan godt lige transportere ned til PD, hvis det er. Meget gerne. Og du, jeg bare lige stå stille. Bare lige kom herhen. Hvad laver I inde på politistationen? Hvad? Hvad laver I herinde? Hvad laver du her? Jeg er Ja, betjent. vi har 2, der gerne vil ansøge her. Er du betjent? Men er det dig, der hedder Benjamin? Ja, det hedder jeg. Goddag, Benjamin. Goddag. Jeg hedder Palle. Ret mod dig. Goddag, Palle. Jeg har Hvad skal der have nogle våben? Ja, det kan jeg Okay, dreng, prøv lige komme herhen. Prøv lige komme. Jeg giver dem bare politi. Bare lige komme herom hurtigt. Det er nok lige... Okay, vi laver lige sådan en mini-ansøgning her, okay? Normalt må vi ikke give politi, men det gør vi lige for jeres skyld, okay? Fedt, tak. Skal jeg bare lige dokumentere frem? Jeg bare lige finde dem hurtigt frem. Vi ved godt, om I kan eller ej. Og I skal ikke sige, hvem der har gjort det. Så hellere miste jeres rank, end sige, hvem der har gjort det, okay? Okay. De siger også, der giver det ikke, altså, hvordan det er. Selvfølgelig. Og han mener faktisk, han er bøsse. Ja, altså, jeg er... Er du i gang med at give dem begge, eller hvad? Eller skal jeg hjælpe? Hvad er jeg sige? Jeg er 792. Har du fået det? Nej. 794. Er du ikke politi nu? Nej, ikke hvad jeg kan se. ID på. Jeg fik en tid, jeg kan bare ikke huske det. Så fik du ikke en ID. Jo, jeg kan bare ikke huske det. Der er forskel på at have en CD og ikke have en CD. Har du en CD? Nej. Hvad hedder ranket til politi? Jeg er Romeo. Ja, hvad hedder ranket? Nå, det er, altså hvis man vil have politijobbet, så er det politi-job. Okay. Vi har fundet ud af det nu. Sådan der, nu ved jeg det. Ja, de skal, fedt, mand. Hvis nogen spørger, så er det Romkul, der har ansat jer. Ja. Vi lige se, hvordan de klarer det. Men det er dig, der har taget ham. Der har taget ham. Nå, men han er kommet ud. I betjenter, gå fik på området nu. Altså, ham der er fedt, eller? Fuck, har ansat ham? Altså, du må ikke engang gammel til at få 5 bro. Kan du ikke lige fikse det? Benjamin, Ja, hallo? kan jeg lige give de her så gutter en undervisning? Okay, de er lige ansat på betjenter. Han gå fik på området. Jeg går væk nu. Benjamin, han er betjent. Ja, du får bare Og mig, væk. han er Jeg skal hjælpe, jeg har en pose over mig. Hjælp, og til Pedi. Jeg skal hjælpe, jeg har en pose. Jeg stjæler ham lige. Jeg skal hjælpe. Tag den af, altså. Tag den af. Du får bare banden. Tag den Hvad laver du, Benjamin? Er du rigtig betjent? In this bitch with West, yeah. J-A-A-H-S-T. We ain't got talk, baby. I just wanna fuck.